Jeg er ikke barberet, og jeg skal til trav. Hvad skal jeg gøre? Køb pingvinmunkebarberen. Den er i stand til at suge dit skæg af med hårsækker og alt. Vælg mellem de 419 forskellige sugeniveauer fra mild til satans. Nu er jeg glat som en barne numse. Ja, og det smager ligesådan. Køb munkebarberen nu. Munk ikke inkluderet i prisen.